أشو ليش قايلون أنت؟ نحن بشار الأسد قتلنا. أيوة. نهبنا. أشو نحن عملنا له؟ نحن قاعدين هون. أشو عملنا له؟ نحن بنعبي مي بنشرب هون. أشو نحن عملنا له؟ نحن ما لنا ذنب. أشو نحن عملنا له؟ نحن بنشرب هون. I'm ready walking 1,000 kilometers to go to family. Ved at få dem ud blandt andre, i stedet for at de går i flygtningelandsbyer eller på centre. Man kan få dem i arbejde og få dem ud i bebyggede områder, så de ikke bliver klemt ind på asylcentre. Altså få dem til at være en del af samfundet. Blandt andet ved, at de kommer ud i samfundet og kommer til at arbejde. Og måske også der, hvor de bor, de ikke bliver bare sådan en ghetto, men at de bliver sammen med nogle danskere i blandet fællesskab. Altså min tanke er, at den er lidt uberettet. Jeg tror det, altså jeg synes ikke, den er rigtig. Eller... Det er ekstremt pinligt, men vi er selv skyld i det. Jamen, det er jo en negativ omtale, vi får i øjeblikket, så det er jo ikke godt for Danmark. Vi kommer til at tage penge på det her. Både turister og eksport vil helt sikkert kunne mærke, at vi har den omtale, vi har i øjeblikket. Jeg synes, det er en ærgerlig omtale, men jeg synes også, det er meget kikset, at der ikke har været nogen både politikere og embedsmænd, der kunne forudse det her. At man kunne få de her historier med de stramninger og forslag, man har lavet. Det synes jeg er meget ærgerligt. Jeg synes, det er vigtigt at finde ud af, hvem man tager ind, og det er vigtigt at være bevidst om, man kan ikke bare tage alle hele verden ind, selvom man gerne vil. Så jeg synes på en eller anden måde, det er okay. Jeg synes da, at det er okay, tror jeg. Det er rystende og for dårligt, og jeg skammer mig over det. Jeg er nok ikke helt inde i det, men jeg tror, vi skal stramme lidt, for ellers går det for stærkt. Jeg synes ikke, det er i orden. Jeg er ikke enig i alle de stramninger, der er kommet. Vi kan jo sammenligne os med jødeforfølgelsen. Der tyskerne, de tog også smykker og guldtænder og sådan noget fra jøderne. Så den sammenligning er i hvert fald absolut ikke god at have. Så det er absolut ikke i orden den måde, de har kørt det på regeringen.